Hej, mit navn er Torben Hjort. Jeg er indehaver af Stackbird Video, og jeg står lige nu nede på havnen sådan en kold efterårsdag. Det kan være svært at forestille sig, at man skal på folkemøde. Det her blogindlæg, det handler om, hvordan man gør sig klar i forhold til videoreferat. Videoreferater har jeg lavet en hel del af, og især til folkemøde, hvor det er super eminent til at dokumentere det, der foregår i ens organisation. For eksempel her har jeg lavet noget for Arkitektforeningen. Det var en begivenhed, der skete på 100 meter bordet. Og begivenheden, en time efter den her begivenhed fandt sted, jamen, så er den jo væk og slukker, og vi kan ikke rekonstruere den. Så der er det så vigtigt at have lagt en plan for, hvem der holder videokameraet. Har vi hyret et bureau, eller gør vi det selv? Og hvordan laver vi vores video? Og det her videoforedrag, eller videoreferatet, kommer ind. For et videoreferat er en måde at fortælle vores organisation, vores medlemmer i organisationen og andre interessenter, at vi faktisk foretager os noget. Vi kan billeddokumentere, at for eksempel her fra Arkitektforeningen, at der sad en masse mennesker og hyggede sig. De sad og havde dialog. Og når vi har filmen, jamen så kan vi jo enten, som vi gør det, klipper den relativt hurtigt, så man har den inden for 24 timer, og klikke den op på de sociale medier. Og derved snakke med sine kunder, sine interessenter og øvrige i organisationen. Hele måden videoreferatet er lavet på, det er ved, at vi har lavet nogle lækre billeder fra selve begivenheden. De ligger som et overlag for selve speaken. Vi har formanden, og vi kunne have haft en politiker, og så har vi selvfølgelig de mennesker, som deltager i workshoppen, som fortæller om, hvor en dejlig workshop det var, og hvor en god event det var. Alt det her, det klipper vi sammen, så vi får en flot lille film, der fortæller, hvordan hele begivenheden forløb. Og man får nogle mennesker, der ligesom blåstemper, der siger, det var faktisk hyggeligt, det var faktisk spændende at være med til. Så får jeg forberedt, inden I tager afsted med videoer og kameraer og bureauer, hvis I skal bruge sådan nogen. Og hvis I det hele taget har spørgsmål til videoreferater eller andre ting om video, jamen så ring eller skriv til mig, og så svarer jeg på alt, hvad I spørger om. Kan I have en rigtig god dag, og kan I have et rigtig godt folkemøde, når I når dertil til næste år. Hej hej!